Mellemfolkeligt Samvirke har omkring 8.000 medlemmer. Det er et flot resultat. Det svarer til omkring, hvad der er medlemmer af Radikale Venstre, men potentialet er langt større. Da Ny Alliance blev oprettet, blev de oprettet på en basis, der hed Vi i hvert fald ikke Dansk Folkeparti. Og det førte til, at de i meningsmålingerne stod til 26 mandater. Der er simpelthen så mange danskere, der føler, at det er en forkert vej, Danmark tager. Det er en forkert vej, Danmark tager, når Pia Kjærsgaard kalder alle hjælpeorganisationer for godhedsindustrien. Den nedladende sprogbrug er selvfølgelig med til at iscenesætte Mellemfolkeligt Samvirke blandt andre organisationer som noget negativt, som nogen, der prøver at svindle folk. Det vi i stedet for burde gøre, er at tage fat i de symboler, som Dansk Folkeparti bruger, i de symboler, regeringen bruger i sin kommunikation, og vende dem mod dem selv. Omkring halvdelen af danskerne vil helt sikkert være imod det her forslag, sandsynligvis langt flere. De forslag, som kommer fra regeringen på at skære ned på ulandshjælpen. Jeg kan huske tilbage i 80'erne, dengang jeg var barn, der var Mellemfolkeligt Samvirke noget, man sådan rent faktisk vidste, hvad var. Det var også noget, som de fleste bakkede op om, og flygtninge var nogen, man hjalp. Mellemfolkeligt Samvirkes kampagner bliver nødt til at tale bredere. Når man laver G8-kampagner, som man gjorde i forbindelse med G8-topmødet i, jeg tror det var 2008, og sætter fokus på, at de fattige lande ikke har noget at skulle have sagt, så går man en forkert strategi. Fordi det netop kun er den yderste venstrefløj, der vil se det her som et kæmpe problem. Det bliver ikke et problem i medierne, og derfor skal det heller ikke være et problem, Mellemfolkeligt Samvirke slår på. Det man i stedet for burde slå på, i stedet for at kritisere det, at de samles G8-landene uden de fattige lande, så burde man fokusere på, at G8-landene for eksempel burde eftergive gæld til ulandene. Ved at slå på politik i stedet for politikerne, så vinder man meget mere som organisation. Ved at udnytte den adskillelse i dem og os, regeringen og Dansk Folkeparti har opstillet, så vinder man meget mere, end hvis man i stedet for kun prøver at tale positivt og kun tale de fattige sag. Man kan tale de fattige sag på mange måder. Og jeg vil meget gerne uddybe de her tanker på en samtale, og derfor håber jeg, I indkalder mig.